Goddag, jeg hedder Palle Bo. Her får du endnu en af de klassiske telefonjokes, som jeg lavede for mange år siden. Jeg laver ikke telefonjokes mere, så du behøver ikke at spørge mig. Men jeg laver noget andet. Jeg laver en rejsepodcast, der hedder Radio Vagabond. Her kan du følge min rejse rundt omkring i verden, og der er indtil videre mere end 200 episoder, der ligger klar til at lytte. Du skal bare søge efter Radio Vagabond lige her, hvor du lytter lige nu. God fornøjelse med dagens telefonjoke. Hello, det er Brian B. Slot fra Teknisk Forvaltning Bramming Kommune. Ja. Som du sikkert har opdaget, så har vi ordnet dit lille rotteproblem. Ja, nemlig. Det skulle være ordnet nu. Jeg ringer lige for en god ordens skyld og sikrer mig, at du ikke bliver overrasket over, at der kommer en lille regning til dig i den forbindelse. Hvad for noget? Det er jo den almindelige praksis, når der er gravearbejde og kloakarbejde, der både er på kommunens område og på privat matrikel, at man så deler udgifterne 50-50. Nå. Ganske almindelig praksis. Hvor meget er det på? 36.200 kroner. 36.000? Det er halvdelen af de 72.400 opgaven løber op i. Det er da fuldstændig vildt. Det er klart, du slipper billigere, hvis du betaler det hele med det samme. Jamen, det kan jeg sgu da ikke betale. 36.000, fanden skal jeg finde dem inden? Det skal jeg have over meget længere tid. Ja, altså, det er klart, der ryger lidt renter på, hvis vi skal lægge det ud over skatten eller over tre rater. Tre rater? Du må da være gal. Ej, det er da ej, fandme nej. Hvor de næste tre måneder? Det må kunne få sig over et år, eller så noget mindst. Jeg vil være noget ked af, hvis du sætter dig på bagbenene her, for det kan gå ud over min stilling jo. Hvad for noget, siger du? Altså, jeg skulle have informeret dig tidligere, og min chef var så tosset, så han sagde, at der må ikke gå mere skud imod af den her sag. Kommunen skal have pengene meget hurtigt, ellers så vil jeg blive fyret. Hvem er din chef? Han hedder Niels Erik. Niels Erik? Ja, Niels Erik Målbo. Niels Erik Målbo, kan jeg ikke få en telefonnummer? Hvorfor? Fordi det her, det kan slet ikke passe, det her. Jeg vil være meget ked af, hvis du taler med ham. Hvis du siger 36.000, siger vi gange 2. Jeres del, det er så... Ja, vores del, det er også 72.000. 72.400, det er det hele. Og jeg ved ikke, hvor lang tid det er, men de var ikke begyndt der at køre på arbejde om morgenen. Og de er jo færdige, da jeg kom hjem. Nej, men der er jo også noget materiale involveret. Oh ja, selvfølgelig. Men 72.000. Ja. Jeg har tidligere oplevet, at der er personer selv, der har haft rotter som kæledyr, som de har skyllet ud i toilettet. Hvordan kan du bevise, at det ikke er det, der er sket her, at det er dine rotter? Nej, nu må du stoppe. De skal jo komme et sted fra. Det er jo nærliggende at tro, at de kommer fra dit toilet. Nej, selvfølgelig gør det ikke det. Jeg har sgu aldrig haft rotter. Altså, hvis du... Der er ikke noget, jeg hader som rotter. Altså, hvis du begynder at snakke om, at du vil til at ringe til min chef... Ja, så jeg skal snakke med din chef, der. Hold nu op, det var din rotter, var det ikke? Hvad var det, han hed, din chef? Kom så. Det har jeg ikke lyst til at fortælle dig. Jamen, det er også lige mig. Altså, hvis der bliver mere bøvl i den her sag, og jeg bliver fyret, så kan jeg garantere dig for, at jeg kommer forbi og slipper mindst 10 rotter ud i din baghave. Hold nu op. Teknisk forvaltning. Hvad var det, han hed? Kom så. Du kan også tale med Lenn Lauritsen. Hvad for noget? Din søn. Ej. For det er ham, der har bedt mig om at ringe til dig. Jeg hedder Palle Bo, jeg ringer fra Godmorgen P3 på Danmarks Radio. Nej, for satan. Jeg synes, der var noget bekendt ved din stemme. Det hører jeg sgu da selv. Telefonjoke-podcasten er sponsoreret af Hotels25.dk, altså hotels25.dk. Det er et meget smart apparat. Den søger en række af de helt store hotelsøgesider i én enkelt søgning og finder den skarpeste pris på hotelværelser, hostels og andre steder overnat. Så hvis du skal ud og rejse, enten i Danmark eller til udlandet, så prøv lige at tjekke, om ikke jeg har ret, at den virker ret godt. Hotels25.dk. Vi ses lige pludselig.